I foråret 1805 nedkom en skomagerkone i Odense med en søn. Han voksede op i byen under beskedne kår, og hans skolegang, det var ikke noget at prale af. Han hørte ikke til de heldige få, som blev optaget på Odense Katedralskole. Og han havde derfor ikke de bedste muligheder for at komme videre af den boglige vej. Alligevel lykkedes det ham efter nogle år, efter konfirmationen, at komme videre. Og til sidst havnede han i hovedstaden og fik en af landets højeste poster. Og han var i øvrigt også forfatter. Nu er der jo nok nogen af jer, der vil sige, det ved vi da godt, for det er jo den velkendte indledning til fortællingen om H.C. Andersen. Men det er det bare ikke. Historien handler om en anden af de 255, der blev født her i byen for 200 år siden, nemlig skomagersønnen Carl Henrik Hvidt. Han blev født i Nedergade, ikke ret langt herfra, 2 dage før den berømte eventyrdigter. Han skulle egentlig have været sadelmagerlærer, men kom i stedet på Skårup Seminarium og endte efter en teologisk karriere som departementschef i København. Han var kort sagt en mønsterbryder, helt ligesom H.C. Andersen. Dem var der ellers ikke så mange af. Det ved vi, for i en af artiklerne i den nye Odensebog, der er det blevet undersøgt, hvordan det gik med alle de, der blev født i 1805. Mange af årgangens børn hang uhjælpeligt fast i deres forældres miljø. Et miljø, der for de fleste var præget af beskedne kår i en sådan udstrækning, at vi har vanskeligt ved at forestille os det i dag. Man blev ganske enkelt det, som man var født til. Det galt for eksempel skarprettersønnen Peter Christian Stengel, der blev født den 1. april 1805. Og som der også kan læses om i Odensebogen. Både hans far og farfar havde været skarprettere, og sådan kom han også til at virke, mens Danmark endnu havde dødsstraf. Mange af 1805-generationens Odensebørn, og procentvis mange flere end i dag, nåede i øvrigt slet ikke at opleve voksenalderen. Alt det og mere til, sådan som borgmester Anker Bøje allerede har fortalt om, kan man læse om i nogle af de 17 korte og længere artikler, som findes i denne overgang af Odensebogen, hvor vi, som det blev sagt, har lagt vægt på at skildre dagliglivet og vigtige sider af Odense, da H.C. Andersen var barn. Skulle man i øvrigt, trods de omfattende jubilæumsfestligheder her i 2005, have behov for at få genopfrisket sin viden om H.C. Andersen selv, så rummer Odensebogen også en enkel artikel om eventyrdigteren og hans opvækst her i Odense, samt om hans forbindelse til byen efter opbruddet i 1819. En artikel skrevet af Niels Oxenvad, en af vores fremmeste H.C. Andersen-eksperter. I redaktionen ved vi godt, at vi har strammet buen ved at tilbyde jer en ekstra Odensebog i år. Vi håber, at I alligevel vil tage godt imod bogen, og vi lover også, at det er en engangsforetægelse. Det sker ikke igen med 2 bøger samme år. I hvert fald ikke før H.C. Andersen fylder 250 år. Den nye Odensebog er blevet til i et tæt samarbejde mellem nuværende og tidligere medarbejdere fra Landsarkivet for Fyn, Statsarkivet og Syddansk Universitet. Og en række af Statsarkivets frivillige medarbejdere har også ydet en stor indsats i forbindelse med udarbejdelsen af bogen. De har gennempløjet byens gamle tingbøger og gamle overgange af Fyns Stifttidende for at grave nye historier om byens dagligliv frem. Og på redaktionens vegne, der vil jeg gerne takke både forfattere og frivillige for den store indsats.
har gjort det, har gjort det, jo, der er en høne, som har plukket alle fingrene af sig. For han skyer, hun fryser ihjel, om hun ikke er det. Sagde duerne. Ja, igen, bonskår, ja, jeg har så godt som selv set det. Nej, det er næsten en upassende historie at fortælle, men det er ganske vist. Et evigt sagde duerne, og kurrede ned til deres hønsegård. Der er en høne. Ja, vil jeg nogen sige, at der er to, som har plukket alle fingrene, altså for ikke at se ud som de andre, og på den måde tiltrække sig havens opmærksomhed. Det er et våveligt spil. Ja, man kan forkøle sig og dø af feber. Ja, og de er døde. Begge to. Vågn op. Vågn op, galede han og fløj op på plankeværket. Ja, søvnen sad ham i øjnene, men han galede alligevel. Der er tre høns døde af ulykkelig kærlighed til en hane. De har plukket alle fingrene, altså det er en fæl historie. Jeg vil ikke beholde den. Lad gå videre. Jeg går videre, pæk flagermusene, og hønsene plukkede, og hanerne gav det. Jeg går videre, lad gå videre, lad gå videre, lad gå videre, og så fløj historien fra hønsehus til hønsehus, indtil den til sidst kom tilbage til det sted, hvor historien egentlig var gået ud. Der er fem høns! Ja, ja, sådan lød historien. Der alle har plukket fingrene af sig for at vise, hvem er dem, der er blevet magerest af kæreste sov til hanen, og så hakket de hinanden til blus og faldt døde ned til skam og skændsel for deres familie og til stort tab for deres ejer. Jamen, se, den høne, der havde mistet den der ene lille bitte løse ferie, hun genkendte naturligvis ikke sin egen historie igen, og da hun var en respektabel høne, så sagde hun, ej, hvor jeg foragter de høns. Jamen, der er der flere samme slags. Jamen, slik skal man ikke fortige. Og jeg vil gøre mit til, at den historie kommer i avisen. Så går den landet rundt, det har de høns fortalt, og deres familie med. Og det kom i avisen. Og det blev trygt. Og det er ganske vist. En lille fjer kan nok blive til fem høns. Thank you.
Peter, hvordan ser han ud? Jamen, han er sådan en godt oplyngen knægt, og så han, ja, han er mere end sine tre alle lang, og han er lidt mager af sig. Men jeg er sikker på, at han har sit fine tøj på i dag, for han skal nemlig til Odense, og han skal ud og sejle med de fine. Ja, jeg ved ikke rigtig, hvem det er, men det kan være, det er ham, generalløjtnanten. Ham, Høge Guldbær. Eller også kan det være, at det er bogtrykker Iversen derude fra Tollerlån. Ja, har I slet ikke set, hvilken vej han gik? Nej, det har vi ikke. Åh, I kan ellers tro, at min dreng, han kan skrive poesi. Ja, ved jo ikke rigtig, hvad det er for noget. Men enkepastor, inden hun har læst det højt for mig. Og hele byen går og synger på den her sang om alle de små engle. Ja. Synger I den også? Og skriver på savnet om Agnete og havmanden. Ja, og det har jeg så med fortalt om, den dag vi gik den lange tur op til hans bedstemor op i Bogense. Ja, det er jo om Agnete, som sidder nede på havets bund mellem tang og fisker. Og der sidder hun nede og har fået en masse børn med havmanden. Og nu synger hun en vuggevise for alle sine børn. Og den har jeg som han også sunget for ham, da han var lille. Sol er oppe, gang og under lille. Sol i gang, så bliver du stærk og stor. Thank you.
lyst til at få et bitte glimt af ham, når han kommer sejlende. Hvis jeg nu går ned til Odense Å, og så står jeg på åbredden, og så kan jeg vinke til dem, når de sejler forbi. For han har jo helt sikkert slet ikke tid til at besøge mig i dag. Men her skal I se, hvad han har sendt. Han har sendt sin allerførste digt til mig. Ja, jeg kan jo ikke læse det, men Madame Bunkeflod har læst det for mig, og nu kan jeg det udenad. Moder, jeg er træt. Nu vil jeg sove. Lad mig ved dit hjerte slumre ind. Græd dog ej, det må du først mig love, for dine tårer brænder på min kind. Moder, ser du englen ved min side? Hører du den dejlige musik? Moder! Så må vi håbe, at åmanden ikke stikker hovedet op i dag, når båden sejler forbi. For han skal jo have sin mand én gang om året. Og får han ikke det, så tager han to det næste. Må vor herre sol skinne på jer. Jeg er blevet bedt om at læse et digt eller en fortælling, som er på vers, som hedder Manden fra Paradis. Men allerførst, så vil jeg prøve at give et par eksempler på H.C. Andersens indledninger. Han er nemlig en mester i at i løbet af 2-3 sætninger skabe en situation, så vi bliver spændt på, hvad der sker. Næsten som ingen anden forfatter, synes jeg. Så jeg vil prøve at give nogle eksempler på hans formidable evne til at ligesom zoome sig ind på os tilhørere. Der var i en by to mænd, som begge havde selv samme navn. Begge to hed de Claus, men den ene havde 4 heste, og den anden kun en eneste hest. Så har vi konflikten lige med det samme. I Tommelise, der siger han, der var engang en kone, som så gerne ville have sig et lille bitte barn. Men hun vidste slet ikke, hvor hun skulle få sådan et fra. Og i Snedronningen, se så, nu begynder vi. Når vi er ved enden af historien, ved vi mere, end vi nu ved. Så er der et par stykker, der er meget fine på den, fra kærestefolkene. Toppen og bolden lå i skuffe sammen, mellem andet legetøj. Og så sagde toppen til bolden, skulle vi ikke være kærestefolk, siden vi dog ligger i skuffe sammen. Men bolden, der var syet af safian og bildte sig lige så meget ind som en fin frøken, ville ikke svare på sådan noget. Der var engang en stoppenål, der var så fin på den, at hun bildte sig ind, at hun var en synål. Så kommer der et par grumme ting. Den lille pige med svovlstikkerne, som vi jo kender. Det var så grueligt koldt. Det snede, og det begyndte at blive mørk aften. Det var også den sidste dag i året. Det var nytårsaften.
I denne kulde og i dette mørke gik på gaden en lille, fattig pige med bart hoved og nøgne fødder. Så er vi da spændt på, hvad der sker. Ved landevejen inde i skoven lå en ensom bondegård. Solen skinnede der, alle vinduer stod åbne, liv og røre var der indenfor, men i gården, i en løvhytte af blomstrende syrener, stod en åben ligkiste. Der kom en and fra Portugal. Nogen sagde fra Spanien, det er lige meget, den blev kaldt den portugisiske. Hun lagde æg, blev slagtet og anrettet. Det var hendes levnedsløb. Der var 5 ærter i en ærtebæl. De var grønne, og bælgen var grøn. Og så troede de, at hele verden var grøn. Og det var jo aldeles rigtigt. Og den sidste. Der var en ung mand, der studerede til at være digter. Han ville være det til påske, gifte sig og leve af digteriet. Og det er, vidste han, bare at hitte på. Men han kunne ikke hitte på. Manden fra Paradis. Den har også en god indledning. Der var engang en enke. Dog nej, jeg må mig først betænke, hun havde været det. Men var nu gift på ny med en fra Thy. Det må vi ikke glemme. En aftenstund, da manden ej var hjemme, sad hun med hånden under kind. Selv te-maskinen var en smule sovet ind. Den ellers sang en tone ren og klar, og førte tit ved bordet den bedste passiar. Fra jordens tågeland fløj tankerne til hendes første mand. Hun kunne ej den søde sjæl forglemme, og ak, den anden var jo ikke hjemme. Du har det godt, udbrød hun, fri for nød. Du sidder i det abrahamske skød og ser til os, der i den snævre stue må plage slemt af hoste os nu. Hun tav og faldt igen i tanker. Der hører hun, hvor det på døren banker. Hun skotter hen til krogen. Er her nogen? Til hun var bange for, ja, det er hele tingen, at se en ånd i den, der havde før slet ingen. Nu banker det igen, og så går døren op. Men det er ingen ånd. Nej, en med kød og krop. Det er en håndværksvend, der nu har sprængt sit bur og går fra by til by og ser på Guds natur. Han gør visitter kun for ej at smægte. Slik kalder man affekte. Han var, det så hun nok, en sølle en, der gik i dette liv på sine egne ben. Og som han sagde det, der noget lå i tonen, der rørte konen. Hun spurgte ham, hvorfra han kom og hvorhen han gik. Og svaret, som hun fik, det var, han drog på bourgevis, nu gennem Tyskland til Paris. Der blev hun i sit hjerte glad. Hun dækkede op med øl og mad og sagde, sæt dig dog og spis, når rejser han til paradis. Herre Gud, i dette land, der har jeg jo min første mand. Hils ham fra mig og vor datter. Jeg hils ham også lidt fra fatter. Da mærkede skælmen, at ej hvor viv i geografien var meget stiv, at hende klang på lige vis de navne Paris og Paradis. Tilfaldt han straks i talen ind. Jeg kender ham, det gode skind. Ak, udbrød hans hjertens kære, I altså før har været der. Hvor lever dog den søde skat? Det er ilde med ham fat. Jeg var der for en måned siden. Der sled han meget surt på tiden, stod tidligt op, kom sent i seng og var de andres hundedreng. Det tøj, han fik i gravens nat, gik straks i tu. Det tynde pjat, af skjorter har han ikke en, og tænk, han går med bare ben. De ord i hendes hjerte stak som syle, og hun begyndte gyseligt at hyle. Fik nu, og det i største hast, at en bylt er både løst og fast, ja, skjorter, strømper, uldne sokker, og jeg ved pokker,
og bad, mens øjet stod i vand, åh, bring det til min særlige mand, og se, jeg sender mere afsted, når jeg kun ser en lejlighed. Ak ja, ak ja, det er dog hårdt, han der skal gå til spot og tort. Da knøsen havde spist sig mæt, han lovede at besørge det, tog bylden takket og gik, mens konen sad med våde blik. Nu vil vi springe nogle timer frem, til hendes mand kom hjem. Jeg mener ham den sidste. Den første ved, I står på dødens liste. Nu, jeg kan hilse dig fra Sally Thies. Jeg så hed den første mand. Og det er slemt, jeg navnet i førstningen har forglemt. Her var nys en, der gik til paradis. Og nu fortalte hun om ham, som alt var gået, og hvad han havde med på rejsen fået. Men manden fattede snart den hele ting. Og i et spring, han sadlede sin allerbedste hest, og for afsted som skyerne i blæst. Han ville, sagde han til konen, dog tale selv en smule med personen. Nu vil vi da med tyven gå. Så snart han så en for afsted, han tænkte ganske ret. En for afsted som bare fanden, han tænkte ganske ret. Der har vi manden, og kastede sin bylt i grøften nær ved krattet, og satte sig derved, til han var fattet. Med skyldfrit sind, han ville sig forskanse, og sang om grønne jomfrukranse, i det han stirrede på nattens klare himmel, til manden kom, og stansede sin skimmel, og spurgte, uden med en anden snakken, og mig havde han havde set en mand med bylt på nakken, og for at give sagen mere vægt, en tyveknægt. Jo, vist, var svaret. Nylig så jeg en, der gjorde lange ben. Så snart han så, I ville ham indhente, svandt han i skoven, hurtigt som en glinte. Men skynd jer lidt, så kan I knægten fange. Den anden takkede ham mange gange, og bad ham holde lidt på hesten. Nu ved I resten. Den gode mand i skoven sprang, men tyven sig på hesten svang, tog bylden med hyp, vil du gå, det var en lyst at se dig på. Udmattet, stønnende og bister, kom manden som en vred filister, men tænk jer nu hans store skræk, da også hesten her var væk. Han råbte hov, han råbte hej, men tyven løbet var sin vej. Da ingen anden var til stede, fik månen hele mandens vrede. På sli en dåd, du skinne kan, o tvi dig an. Har du ej hørt en tyvehæler, rangerer lige med en stjæler? Jo jo, du er en dejlig en. Så gik han hjem på sine ben. Nå, traf du ham? Så spurgte konen. Men manden havde nedstemt tonen. Og sagde, jo, min kære skat, jeg fik ham dog til lykkefat. Hvor bedste hest jeg gav ham med, at han kunne komme godt afsted. Der blev hans kone ganske mild. Åh, lille mand, hvor du er snil. Det må man dog de mandfolk skænke, at de kan tænke. Moralen, som man finder, er, at der gives dumme kvinder. Dog mændene i samme farve spille, men de kan bedre tige stille. God eftermiddag, mine damer og herrer. Sidder I godt? Det var godt. Har I det også godt? I ser i hvert fald rigtig godt ud heroppe, skulle vi hilse at sige. Ved siden af mig sidder Morten Alfred Højrup fra København. Han har taget på guitar med. Mit navn er Harald Haugaard, jeg bor her i Odense og kommer også herfra. Og vi skal præsentere en blanding af traditionel og ny dansk folkemusik for jer. Vi begynder lige præcis med sådan en blanding, nemlig en traditionel vals fra Nordfyn, der hedder Hans Rasmussens vals. Og den har vi sat sammen med den melodi, som egentlig begynder, det lille sæt her. Nemlig valsen Middag i haven, som Morten og jeg har komponeret sammen. Thank you.
Tak skal jeg. Vi talte lidt med arrangørerne, inden vi skulle begynde eftermiddagens forestilling her. Og de sagde, sådan, når I kommer på, det er sådan hen mod slutningen, og så kan det godt være, at de bliver sådan lidt trætte publikum. Så I må hellere gøre lidt særligt for dem. Og så fik vi fik den idé med sammen med arrangørerne, at vi har ryddet et par af de forreste rækker her, så man kan danse undervejs her, hvis man skulle have lyst til det. Ydermere har vi en ekstra service. Vi har hørt, at I har betalt ret meget for at komme ind. Er det rigtigt? Og så derfor så har vi tænkt os ind imellem numrene her lige at stemme vores instrumenter. Det plejer vi ellers ikke, skal det ikke så sige. Vi skal, ja. I hvert fald ikke på Sjælland. Vi skal fortsætte med at spille en traditionel polka fra Læsø, der hedder Den Strækkende General. Og så kommer der en dansemelodi ned fra Forborgkanten, der boede en spillemand, der hedder Rasmus Storm. I midten af 1700-tallet, og man har fundet hans notebog, støvet den af, og fundet ud af, at der er rigtig meget godt musik, også fra Forborg omkring 1760. Thank you.
Den sidste melodi i dansemelodien her var en meget anvendt melodi mange steder i Europa i 1700-tallet, og den fynske digter Ambrosius Stubb lavede en tekst til den. Ambrosius Stubb boede her i Odense på et tidspunkt. Det var på den gang, hvor hvert syvende hus i Odense var et værtshus. Og han skrev altså en tekst, der hedder "Jeg laver tynd café", og hvordan den kaffe egentlig var, det kan man vist kun gætte sig til. Mine damer og herrer, vi skal spille et nummer mere. Jeg vil gerne sige tak, fordi I måtte komme her i eftermiddag og spille for jer. Et nummer mere, som er en lille suite af en traditionel trekant, og der bliver en rig, og så en trædballe huspolka fra Vejle, og hvis vi når det, så bliver der en hopsa nede fra Midtfyn også. Vi kan se, hvor meget service det bliver til her. Thank you.
Rakte ud sin højre hånd og slog konen for sin øre.
Ja, sådan bør man denne mande gøre, og konen vil ikke høre, hvad jeg har byder, det skal du gøre, og derfor så må det til mig, du hører. Nej, for dig og mig, siger jeg, at det er det, for glædes aldrig. Men konen tog spinderokken i hånd og slog manden ned i panden. For sådan bør man denne kone gøre, når manden går fra forstanden. Hvad jeg har byder, det skal du æde, derfor så må den mand, hvor jeg er hele. Nej, fra dig og mig, siger jeg, det den forfældes aldrig. Manden, han gik af stuen ud, for at skære kæmpe fint. Konen tror ved sin ære og tro, det på hans ryg op stigende. Da de kom hjem, så gik de jo i gang, så stopper dem på bord og bænkene smart. Nej, fra dig og mig, og sådan blev de ved i dagene tre. Konen blev værre og værre. Til sidst faldt manden på bar og knæ og kaldte konen for sin herre. Hvad du mig byder, det vil jeg æde, derfor så må den mad, hvor du hede. Ej for dig og mig, siger jeg, det forglemmes aldrig. Manden han gik af stuen ud, der mødte ham hans nabo kvinde. Nu har jeg leget med Kjellin i dag, så begge mine øjne rende. Er det dog ikke et hæsligt spil, at manden skal gøre, hvad konen hun vil? Ej for dig og mig, siger jeg, det dag forglemmes aldrig. Nå, har du leget med Kjellin i dag, så begge dine øjne rende. Ja, så har du stået i glatte lag, og det er en ærlig dag, det kvinde. Sådan har jeg hørt, du har gjort det din. Sådan vil jeg hjem og fryde på min. Ej for dig og mig, siger jeg, den dag forglemmes aldrig. Som jeg tænker nok, der gør, det har altid gået værre, så det gør det nok igen. Så skal han ikke på min køkkenet ind, det skal jeg ret godt love ham for. Men hvis han skulle komme i køkkenet ind, som jeg tænker nok, han gør, det har altid gjort før, så det gør han nok igen. Så skal han ikke komme i kammeret ind, og det skal jeg rigtig nok love ham for. Men hvis han skulle komme i kammeret ind, som jeg tænker nok han gør, det han altid gjort før, så det gør han nok igen. Så skal han ikke komme i sengen til mig, og det skal jeg rigtig nok love ham for. Men hvis han skulle komme i sengen til mig, som jeg tænker, når han gør, det har han altid gjort før, så det gør han nok igen. Så skal han ikke kysse munden på mig, nej, det skal jeg rigtig nok love ham for. Men hvis han skulle kysse munden på mig, som jeg tænker, når han gør, det har han altid gjort før, så det gør han nok igen. Så skal han ikke finde brysterne på mig, nej, det skal jeg ret nok love ham for. Men hvis han skulle finde brysterne på mig, som jeg tænker nok han gør, det han altid gjort før, så det gør han nok igen. Så skal han ikke finde maven på mig, nej, det skal jeg ret nok love ham for. Men hvis han skulle finde maven på mig, tænker nok han gør, det han altid gjort før, så det gør han nok igen. Så skal han ikke komme videre frem, når det skal jeg rent nok love ham for. Men hvis han skulle komme lidt videre frem, så jeg tænker nok han gør, det han altid gjort før, så det gør han nok igen. Så skal han ikke komme lykkelig hjem, nej, det skal jeg ikke nok love ham for.
Danmark, dig i svang og vinge, lige lugt i bølgen blå. Kom og hid i danske drenge, se ved vise i skambo. Jeg har sunget nær og lyret, hvilken en vist ingen spørger. Den, der ligger midt på fyren, som grøven kan spørge. Odense, gamle Odense, du skal leve, du skal gå for hvad det altid sker. Odense, gamle Odense, det den bedste by, som nogen kan på kloden se. Hurra for Odense, gamle Odense, du skal vokse, du skal blomstre, må det altid ske. Thank you.